Hvad med dig? Hvordan er der bud efter dig på vejret, tænker jeg? Jeg skal være på vejret nu, jeg kan over sommeren, ja. Okay. Ja. Hele sommeren. Hvordan har det været op til? Jeg har ikke rigtig været tilbage siden februar. Ja. Men det kommer. Kommer ikke op. Ja. Glæder du dig til det? Ja, det er dejligt at komme tilbage. Jeg glæder mig til at skulle ud med vejrbilen. Nå, med vejrbilen? Det er min yndlings. Ah, så skal I rundt i landet og alt det der. Ja, det er dejligt om sommeren at komme ud. Hvor er det, I flyttet hen helt præcis? Hvad er det for en? Østerbro. Østerbro? Har man, kan man købe hus på Østerbro? Ja, det kan man vel. Åbenbart. Vi fandt i hvert fald lidt. Nå, I fandt i hvert fald lidt. Jeg kender kun Bertel Hårder, der har et kæmpe stort hus, så vidt jeg ved, på Østerbro. Nå. Ja. Er det en lejlighed? Nå, nej. Glem det. Ellers noget nyt, Sara, tænker du har fortalt. Jeg tænker sådan, jeg skal lave noget radio her hen over sommeren, og så udkommer jeg med en bog til oktober. Det er jo vigtigt. Åh ja, det er vigtigt. Og hvad handler den om? Den handler om metakognitiv terapi og angst. Ja, meget. Og hvad hedder den? Let livet. Let livet. Ja. Det kan jeg skrive til slut i min artikel. Tak.